Der er ord, som jeg kan forelske mig i. Platonisk, patina, amaryllis. Der er ord, som får mit hjerte til at banke hurtigere. Vanvidsbilister, virkelighedsflugt. Der er ord, jeg selv har fundet på. Automatkritisk og klæbe hjerte. Det første, jeg kan huske, det var som mammut og tørretrumpler. Og måden emmer får læberne til at svulme op, og måden emmer ligner små elefanter i flok. Der er ord, som aldrig har sagt mig noget. Samtale, køkken, girafsprog og talepædagogik. Der ord, jeg ikke kan have i min mund. Gibis og syfilis og fuderal. Der er ord, ingen helt ved, hvad betyder. Diskurs, kontrær, kærlighed, kalorielet. Der er ord, jeg kun sagde for at lyde som dig. Diaspora, identitet, fokus, kompetence og dødkalit. Der er ord, der gør mig kod. Boremaskine og bryllupsinvitation og dødkalit. Der er ord, der gør mig våd. Vandspreder og drikkedunk. Forholdsord gør mig ensom. Der er ord, der så livet ud af mig, altid og aldrig og alle de andre. Der er ord, som burde være navne på smitsomme sygdomme. Rente, tatar og insolvens. Min farmor, hun stod aldrig mere ud af sengen, efter hendes blære blev insolvent. Der er ord, jeg ville ønske, min mor aldrig havde sagt. Celleforandringer, gokkesok og dates i flertal. Der er ord, jeg simpelthen ikke gider at høre hende sige igen. Lydbehandle, tissekone og børnebørn. Du kunne godt lydbehandle lofterne og gulvene, og den søde lille kommode der, og din overlæb og din tissekone. Så kunne det også være, at jeg kunne få de der børnebørn noget hurtigere. Mit første barns første ord, det bliver terror eller donorfar. Han skal hedde petroleum, bonus, mentor eller atamon. Og jeg skal fodre ham med knivsæg og pansergiks. Og jeg skal drikke mokassiner, når han ikke kan sove. Han vil lære mig, det allerlængste ord, jeg kender, er nat. Han vil skrige, mor, kan man godt bo i en armhul? Nej. Nå, men så i et penalhus? Nej. Mor, må jeg godt begynde til mønsterbrydning eller til modspil? Nej. Mor, er bondage egentlig et bindeord? Nej. Mor, kan man godt forsvare sig med en regnbue? Nej. Som en pistolgang? Nej. Hvad med en skyd der? Nej. Mor, må jeg godt få en lillebror? Nej. Moren har fået tatar i underlivet.